ruderne her foran. Det er godt. Så kan vi begynde. Som sagt, så hedder jeg Julius. Min hjælper her, det er Benjamin. Og dengang, vi har samme job, og ved du hvad? Dengang, da jeg var en helt ung mand, jeg var faktisk kun lige blevet det, man kunne kalde voksen, så fik jeg et helt særligt job. Og det er mine oplevelser på det job, på det arbejde. Det er det, jeg gerne vil fortælle om i dag. Ja. Altså, faktisk, så er det ikke sikkert, at I vil tro et eneste ord af, hvad jeg fortæller. Og det kan jeg sådan set godt forstå, fordi det, jeg skal fortælle, det er næsten for godt til at være sandt. Men I skal vide, at jeg fortæller det præcis sådan, som jeg husker det. Altså, der var en dag, for længe siden, der var der en morfar, som satte en flot rund kasket på hovedet af sit barnebarn. Det var en postkasket. Og det var ligesom om, at kasketten, den passede helt perfekt på det hoved. Og det var mit hoved, den blev sat på. Min morfar, han trak kasketten sådan godt ned i panden på mig. Så smilede han, og så sagde han, ja, den passer jo perfekt. Nu hvor du er blevet voksen, så passer den jo lige perfekt. Jeg kunne næsten ikke tro det. Fordi jeg har klippet af. Det der kom, det har jeg klippet af. Resten det kommer til. Men ved du hvad? Hvis du har noget, du gerne vil spørge om, så prøv at huske det. Fordi når jeg er helt færdig med at fortælle, ved du hvad? Når jeg er helt færdig med at fortælle, så vil jeg rigtig gerne svare på spørgsmål. Men jeg vil nej tak, jeg vil gerne lige fortælle. Og når jeg så har fortalt, så vil jeg gerne svare på spørgsmål. Kan vi aftale det? Tidligere den dag, der havde jeg fundet et brev ude i postkassen. Og det var ret heldigt, for det er ikke så tit, jeg tømmer postkassen. Der er næsten aldrig noget spændende i livet. Men dengang jeg var barn, der var der tit masser af breve og postkort i postkassen. De fleste af dem var så til min mor og far, men nogle gange så var der også brev til mig. De var næsten altid fra min morfar. Min morfar, han elskede breve. Han var postbud, og han elskede at aflevere breve, og han elskede at
at skrive breve, og han elskede at sende breve. Så da jeg var barn, der fik jeg rigtig mange breve. Da jeg blev voksen, så fik jeg ikke så mange breve mere. Måske fordi jeg morfar var blevet gammel og begyndte at få ondt i fingrene af at holde for længe på nogle kuglepind. Ja, men måske så var det bare fordi, at vi begyndte at sende sms'er til hinanden. Men det brev, jeg fandt den dag, det var altså helt særligt. Jeg skyndte mig at åbne det, og så stod der: Kære Julius, du må komme med det samme. Skynd dig at pakke en kuffert med varmt tøj. Jeg har en opgave, som vil sende dig ud på en rejse. Kom så hurtigt du kan. Så jeg skyndte mig ind og pakke noget varmt tøj, og så skyndte jeg mig afsted over til morfar. Han havde aldrig nogensinde sendt så kort et brev, og han havde aldrig nogensinde bedt mig om at komme med det samme. Så jeg var helt sikker på, at det måtte være vigtigt. Da jeg så kom over til morfar, så sprang han op og slog ud med armene og smilede til mig. Øj, hvor er det godt, du kommer. Endelig. Nu bliver det spændende, for tiden er kommet. Hvad? Tiden? Til hvad? Julius, du er stadig ung, men nu er du blevet voksen. Så din tid er kommet, og min tid er gået. Jeg forstod slet ikke, hvad han mente. At min tid var kommet, og hans tid var gået. Men jeg synes, det lød mærkeligt. Jeg blev faktisk lidt nervøs. Så greb min morfar sin store frakke. Vi må klæde os varmt på, sagde han. Og det var lidt mærkeligt, for han havde allerede sin fine uldpostjakke på, den korte. Og alligevel så slyngede han lige den store frakke op om skuldrene. Og han slog kraven op. Så tog han sin fine postkasket og satte den på hovedet. Julius, du må også tage noget varmt tøj på. Vi skal afsted. Jeg stirrede bare på hans hat. Altså, jeg havde altid elsket den hat, og jeg havde ikke set den siden jeg var barn. Og nu havde han den på. Og så trak han sin store postcykel frem ude for garagen. Wow, sagde han. Har du den endnu? Ja, selvfølgelig har jeg det. Du troede måske, at jeg var holdt op med at arbejde. Ja, det troede jeg faktisk, at han var. Altså, jeg vidste, at min morfar, han var virkelig stolt af at være postbud hos Post Danmark. Men en gang for længe siden, så blev det til Post Nord, og postbudene, de fik sådan nogle blå vingejakker, uden guldknapper og uden rød kasket. Og jeg kan huske, at morfar, han sagde meget bestemt, at han aldrig ville dele postbudene, hvis ikke det kunne være i røde guldjakker med guldknap og også kasket. Så satte han hænderne i siden, og han kiggede på mig, og så sagde han: Jeg har beholdt en rute. Selvom morfar var en gammel mand, så synes jeg, at han så stærk og stolt ud, når han stod der i sin røde postuniform. Og når han havde kasketten på, så ligner han næsten sådan en vigtig politibetjent, eller en pilot, eller kaptajnen på et stort skib. Og når han sådan havde den lange frakke udover, så synes jeg faktisk, at han lignede en lille superhelt. Og han lød som en superhelt, da han sagde: Jeg har beholdt en enkelt rute. Den vigtigste. Den eneste, hvor man kan beholde den røde guldjakke i guldknapperne. Og denne her. Og Julius, hvis alting går godt i dag, så kan den rute blive din. For nu skal du til jobsamtale. Jeg forstod ingenting. Og jeg sagde ingenting. Det var først, da morfar sagde, at jeg skulle sætte mig op på cyklens bagagebær. Så fik jeg sagt, at man må altså ikke køre to på én cykel.
Og morfar, han ville bare. Ej, du må man ej. Men ved du hvad? Den rute, vi skal ud på, der er det altså helt okay. Og så tog han et lille tørklæde, og så bandt han det for mine øjne, så jeg ingenting kunne se. Og jeg sad der på bagagebæret af cyklen, og jeg kunne høre, at han åbnede garagedøren. Og så viskede han mig i øret. Du må ikke se, hvor vi skal hen. Ikke endnu. Men du kan godt glæde dig. Og hold godt fast. Og et øjeblik efter, så var det næsten som om, at cyklen bare for afsted. Jeg måtte holde godt fast i morfar for ikke at ryge af. Det føltes som om, at vi susede gennem luften i rasende fart. Og op imod stjernerne. Men jeg kunne ingenting se. Men måske var det virkelig det, der skete. Det føltes som om, vi så blev suset afsted i timevis. Og så pludselig, så stoppede cyklen. Og morfar, han hjalp mig af. Og mens jeg stadigvæk havde bind for øjnene, så førte han mig lige så stille afsted. Det var koldt. Jeg kunne mærke, at vinden den sådan ved i kinderne. Og frosten, den sådan stak i næsen på. Der var virkelig koldt. Og hver gang jeg tog et skridt, så knirkede det lidt. Som om, at vi gik i sne eller på is. Og så kunne jeg høre morfar banke på døren. Og døren blev åben. Den knirkede lidt. Og jeg kunne mærke, at vi trådte indenfor. Der var dejligt varmt. Og så kunne jeg mærke, at jeg blev sat i sådan en helt blød stol. Og jeg kunne høre noget, der knitrede. Som en båd. Så blev billedet lige så stille bundet op. Og jeg kunne se, at jeg sad i en fin lille træhytte. Og lige ved siden af mig, der var der sådan en stor paks, der var tændt op med sådan en lille båd og klare flammer. Og i en stor rød stol lige overfor mig, der sad der en gammel mand med et kæmpe stort hvidt skæg. Og den gamle mand, han kiggede på mig med rare øjne. Og så sagde han, du må så være Julius, ikke sandt? Jeg nikkede. Og så begyndte den gamle at stille alle mulige spørgsmål. Han spurgte, om jeg kunne læse, om jeg kunne skrive. Og han spurgte, hvad min yndlingsbog den var. Og det bedste teater, jeg havde set. Og min yndlingsmusik. Og min favoritleg. Og så spurgte han, om hvad jeg ville gøre, hvis nu at jeg skulle være barnepige for 3 børn på under 6 år. Og så spurgte han, hvad jeg ville gøre, hvis den ene nu havde været under 6, og den anden var over 10. Og han spurgte, hvad der var den allerbedste gave, jeg nogensinde havde givet til nogen. Og hvorfor det lige var den, der var den allerbedste. Og selvfølgelig også, hvem jeg havde givet den til. Den gamle stillede mange spørgsmål, og jeg svarede ærligt og så godt jeg kunne på dem alle sammen. Og så spurgte den gamle, om jeg havde lyst til at høre en historie. Og ved I hvad? Jeg elsker historier, så selvfølgelig havde jeg lyst til at høre en historie. Og så fortalte den gamle mig en historie. Jeg kan desværre ikke rigtig huske, hvad den gik ud på sådan i detaljer, men det var fantastisk. Det var noget med nogle stjerneskud. 2 stjerneskud, som ramte hinanden på himlen, og så faldt ned i det allernordligste Grønland, ude i al isen. Og de 2 stjerneskud var forvandlet til ønskesten. Hvis man slår de 2 sten
fortalte mig historien, så spurgte han, hvad jeg ville ønske, hvis de ønskesten havde ligget foran mig lige nu. Ja, det eneste, jeg kunne finde på at ønske mig lige det var altså at høre en historie mere. Så lå den gamle mand lidt. Så rejste han sig, og han gik hen til min morfar, som havde stået lige bag ved min stol hele tiden. Så kiggede han meget alvorligt på morfar, og så sagde han, det er okay. Han kan godt bruges. Og så omfavnede han min morfar. Men ved du hvad, gamle? Jeg kommer til at savne dig. Tak for alle de gode tider, vi har haft sammen. Jeg kunne se, at min morfar fik tårer i øjnene. Så rømmede han sig. Selv tak, min ven. Jeg vil også savne dig. Så jeg ikke mere. For morfar, han bandt igen det lille tørklæde om mine øjne. Så førte han mig ud af hytten. Og et øjeblik efter, så kunne jeg mærke, at jeg igen sad på morfars gamle postcykel. Og vi susede igennem luften. Og et øjeblik efter, så var vi i morfars garage. Han fjernede blikket fra mine øjne igen. Og så kunne jeg se, at han stod og kiggede på sin fine postmandskasket. Han så lidt trist ud, synes jeg. Men så kiggede han på mig, og et stort smil brød frem på hans ansigt. Ved du hvad, Julius? Han har godkendt dig. Min gamle rute er nu din nye rute. Så satte han postkasketten på mit hoved. Og han trykkede den godt ned i panden. Jeg havde altid elsket den kasket. Jeg havde elsket, når jeg som barn kunne lege med den, men nu var den min. Så smilede morfar igen, og så gentog han. Den gamle har godkendt dig. Min gamle rute er nu din rute. Og sig mig, ham den gamle, hvem tror I egentlig det var? Hvem tror I den gamle var? Ved du det ikke? Den gamle mand med det store hvide skæg. Det var faktisk julemanden. Jeg havde været på besøg hos julemanden. Og det var sådan, det gik til, at jeg blev julemands post. Så nu er jeg julemands postbud. Ja, så hver eneste jul, så afleverer jeg ønskesedler fra børn i Danmark hos julemanden i Grønland. Jeg gør det altid på søndag. Ja, så i morgen, så tager jeg morfars gamle postcykel, og så ræser jeg op til julemanden og afleverer ønskelister. Og hver gang jeg gør det, når jeg kommer med en sæk fuld med ønskelister, så kigger julemanden på mig. Så lærer han lidt. Julius, vil du så ikke have en historie til gengæld? Og det vil jeg gerne. Og ja, så har jeg faktisk fået lov til at fortælle de historier, som julemanden fortæller til mig. Dem har jeg fået lov til at fortælle videre til jer børn i Danmark. Så det kan være så spændende. Og ved du hvad der også kan være ret spændende? Det er, når julemanden han fortæller, fordi hans historier, de er altid så mærkelige. Og så har han givet mig en særlig gave. Det er sådan en julekugle. Ja, det er fordi, når jeg er oppe hos julemanden, så tager han altid en af sine julekugler. Og så fylder han den med god julestemning. Og når han har gjort det, så lyser den for os, mens han fortæller en historie. Altså sådan er det. Se.
Ja, det kan man sige, for det er en julemandens julekugle. Og når man fylder den med julestemning, så begynder den at lyse. Og så lyser den for os i al den tid, at julemanden fortæller historier. Og nu gik den ud. Det er fordi, jeg er altså ikke helt lige så god til at fylde med julestemning, som julemanden er. Men måske så kan I hjælpe mig lidt. Er der nogen af jer, der er i sådan en rigtig julestemning? Nej. Er du det? Kan du så ikke lige prøve at puste? Fordi hvis nu er flere, der puster, bare puste det med munden. Så bare puste. Kan du også puste? Er du også i julestemning? Nej. Kan du puste noget julestemning ind? Hvis vi puster på den alle sammen, så er jeg sikker på, at til sidst bliver til. Kan du også puste? Oj, det var et godt pust. Så der er garanteret rigtig meget julestemning i nu. Vil du også? Jeg synes, jeg kan mærke julestemningen. Nu var det nok. Se. Du bliver tæt nu. Og jeg hænger den her. Sådan. Ja, fordi så er der lys på cyklen. Det skal også være. Så. Men nu. Ja, den kan hænge mange steder, men der var der lige sådan en lille holder til en lygte. Så kunne den lige blive cykellygte samtidig med, at den viser os, at julestemningen er. Og det betyder, at nu kan jeg fortælle jer en historie, som julemanden har fortalt til mig. Det er faktisk en historie om to drenge. De er brødre. Storebroren, han hedder Rikke. Og lillebroren, han hedder Roar. Og der var en gang, for længe siden, jeg kunne så virkelig godt have været en dag. Dengang, der var der en dag, og det var forresten den 1. december, der sad Roar og Rikke i det store bord inde i stuen sammen med deres mor og klippede julepynt. Ja, det er fordi, det gør de altså hver eneste år, når det bliver den 1. december. Men ved I hvad? Det her år, ikke? Der gad storebror Rikke slet ikke være med. Men deres mor måtte kalde på ham mange gange. Rikke, kom nu lidt, skat. Rikke, kom nu og vær med. Og til sidst, så satte han sig endelig ved bordet og klippede sådan lidt tilfældigt i et stykke karton. Lillebror Roar, han sad meget koncentreret. Han klippede julehjernen. Roar og Rikkes mor smilede til sine to drenge. Og så sagde hun, nå, drenge, fortæl mig så, hvad glæder I jer allermest til her i julen? Og Rikke, han svarede ikke rigtigt, han slukkede bare. Men Roar, han tænkte sig godt op, før han svarede. Og så sagde han, jeg glæder mig allermest til, at julemanden kommer. Men Rikke grinede af sin lillebror. Ej, hvor er du barnlig! Det kunne Roar slet ikke forstå. Hvad mener du? Det er helt ærligt. Julemanden, han findes slet ikke. Tænk, det sagde Rikke til sin lillebror, at julemanden slet ikke findes. Det kunne Roar. Ja, lige præcis. Det kunne Roar slet ikke forstå. Altså, hver eneste år, så længe Roar kunne huske, der var han gået ud sammen med Rikke og havde sat et ordentligt fad risengrød frem til julemanden, når det var juleaften.
han selv var blevet født, der havde hans storebror Rikke gjort præcis det samme alene. Men nu sad Rikke og påstod, at julemanden slet ikke findes. Det kunne Roar slet ikke forstå. Så den aften, længe efter det ellers var blevet sengetid, og Roar var blevet lagt i seng, så listede han ind til sin storebror. Julemanden findes ikke. Godnat. Men Rikke, vi plejer altid at gå ud og kigge efter julemanden og sætte brød frem, og så plejer vi. Ja, så sagde Roar, men han fik en kugle lige i hovedet. Det var storebror Rikke, der havde kastet den. Så kiggede han bare på sin lillebror, og så sagde han, godnat. Og så sluttede den 1. december. Men Roar, han kunne altså ikke sove den nat. Han lå og ventede og drejede sig i sengen. Han tænkte og han spekulerede, og han fik en dyb rynke i panden den nat. Præcis den samme nat, der var julemanden på vej rundt til alle sine julegaveværksteder rundt omkring i hele verden. Men mens julemanden sad der i sin kage med rensdyrene foran, så kunne han pludselig mærke, at Roar tænkte på ham. Og julemanden kunne også mærke, at Roar han slet ikke var rigtig glad. Roar han lå jo der og ventede og drejede sig i sengen. Og så til sidst, så sprang han ud af sengen. Så gik han over til sit vindue. Og lige så stille trak han gardinerne til side. Og så kiggede han ud i mørket. Det var sådan en stjerneklar aften derude. Og himlen var helt fyldt med stjerner. Roar havde aldrig i sit liv set så mange stjerner. Og ved I hvad, i præcis det øjeblik, hvor Roar han trak gardinerne til side, der landede julemanden med sin kage i Grønland. Og da julemanden var landet der, så sendte han rensdyrene hjem, ja, fordi de bor altså i de store rensdyrstal, dybt inde i den nordfinske skov. Så gik han over til sin hundsæde. Ja, for den bruger han altid, han er hjemme i Grønland. Og da han havde hilst på hundene, så satte han sig på slæden og kiggede op på himlen for at nyde synet af de mange smukke stjerner. Det var jo de samme stjerner, som Roar han kiggede på. Der på sit værelse kiggede Roar ud af vinduet og op på alle stjerner. Så viskede han op imod stjernerne. Hvis du findes, så giv et tegn. Send en besked. Julemanden han nikkede. Og så svarede han Roar. Ja, Roar. Selvfølgelig findes jeg. Selvfølgelig. Men altså, selvom julemanden kunne mærke alt, hvad Roar tænkte og sagde, så kunne Roar altså ikke høre julemanden. Han var jo helt oppe i Grønland. Ja, og Roar stod på sit værelse her i Danmark. Men måske så kunne han godt mærke, at julemanden tænkte på ham. I hvert fald blev han ved med at hviske. Julemanden, hvis du findes, så giv mig et tegn. En besked. Igen nikkede julemanden. Så rejste han sig på slæden, og han sparkede lidt i sneen.
hård snebold. Sådan en rigtig hård en, der kan flyve langt igennem luften. Og den var blevet helt rå og flot. Og han stod med snebolden der i hånden. Så pustede han på den. Da han havde fyldt den helt med den gode julestemning, så kastede han lige så stille op i luften. Og selvom det bare var et lille kast, så for snebolden afsted op imod stjernerne. Og da den nåede helt op imellem de funklende stjerner, så pludselig, så sagde den, og snebolden, den eksploderede i tusindvis af små snefluer, som straks forsvandt i intethed. Og det så Roar. Ja, altså Roar vidste ikke, at det var en snebold, som julemanden havde kastet. Roar, han så bare sådan et lysglimt på himlen, og så mærkede han den gode julestemme. Og i præcis det øjeblik, der vidste han, at julemanden virkelig findes. Ja, så næste morgen, da han stod op, så skyndte han sig ind til sin storebror Rikke, for at fortælle, hvad der var sket. Men Rikke, han ville ikke rigtig tro på sin lillebror. Og han grinede bare af ham, og så sagde han, ved du hvad? Jeg tror, du så et stjerneskud, og ellers så tror jeg, du så en flyver. Men Roar, han var ligeglad. Han kiggede bare på sin storebror, og så sagde han, nå, men ved du hvad, Rikke? Du må tro lige, hvad du vil. Ja, fordi det må alle nemlig. Og se, det er en klog dreng, som siger sådan. Alle må tro, hvad de vil. Det må alle. Ja, der havde han i hvert fald ret. Og måske så kunne Rikke også godt mærke al den der gode julestemning. For da juleaften kom, så gik han med, da Roar gik ud og sætte risengrød frem til julemanden. Og den juleaften, der tog julemanden en ekstra tur på himlen i sin kage, lige op over Roar og Rikkes hus. Og den juleaften, der så Roar julemanden op på himlen, da han sad der i sin kage. Det var kun lige et kort øjeblik, for der kom en sky i vejen, men der var han igen. Og Roar vendte sig om og kaldte på sin storebror. Rikke, kom og se, det er julemanden, det er julemanden. Men Rikke ville ikke rigtig tro på sin lillebror. Han gad ikke komme, han var på vej ind. Men Roar blev ved. Kom nu, Rikke, kom nu, det er julemanden. Og da Rikke endelig kom ud og kiggede op imod himlen, ja, så var det for sent. Julemanden var forsvundet bag en sky. Men så besluttede julemanden, at han lige ville tage endnu en ekstra tur op over Roar og Rikkes hus. Og denne her gang, der stirrede han lige ned på Rikke. Og så Rikke julemanden. Ja, der på himlen, i hans kage. Og se det ansigt. Altså først så blev Rikke jo forbavset. Så blev han nærmest bange. Og så smilede han. Han smilede og vinkede til julemanden. Det var kun et kort øjeblik, han så. Ganske kort blik. Så forsvandt julemanden igen bag en sky. Men det var nok. Det var lige nok til, at Rikke han forstod, at hans lillebror havde ret. Julemanden findes virkelig. Roar havde haft ret hele tiden. Og ved I hvad, det er faktisk mange år siden det her det skete. Så Roar og Rikke, de er ikke længere drenge. Nu er de
voksne mænd. Ja, og så har hun selv fået børn. Men hver eneste år, når det bliver den 1. december, så tager de 2 brødre hjem til deres mor, og så har de deres egne børn med. Så sidder de alle sammen ved bordet i den store stue og laver julebønner og hygger sig sammen. Og når de gør det, så fortæller Rik altid om dengang han så julemanden deroppe på himlen, bare lige et kort øjeblik. Og så siger han, det var kun et lille øjeblik, jeg så ham. Men det var nok. Det var nok til, at jeg forstod, at min lillebror havde haft ret hele tiden. Julemanden findes virkelig. Og ved I hvad? Hvis nu, at der er nogen af jer, som tror, at man kan blive forstået til at tro på julemanden, eller hvis I kender nogen, der har svært ved at tro på, at julemanden findes, så kan I foreslå dem, at de skal gøre ligesom roere. Altså kigge op mod stjernen og finde et svar. Og snip, snap, snu. Så den historie ud. Så fortalte julemanden en historie til mig, da jeg besøgte ham den første søndag i advent i år. Og se, julestemningen, den er der stadig. Det er godt, fordi så vil jeg også fortælle jer, hvad han har fortalt den anden søndag i advent i år. Dengang, der stod Luna helt alene på sit værelse, og hun kiggede sådan ud af vinduet, ud i mørket og op på stjernerne på himlen. Så opdagede hun, at vinduet var lidt som et spejl. Kender I det, når det er mørkt udenfor? Så kan ens vindue blive næsten som et spejl, så man kan se sig selv. Og Luna, hun så, at hele hendes værelse, det spejlede sig i vinduet. Hun ser altid lege ting bag noget. Og kommoden, hvor adventskransen stod med et lys tændt, så kunne hun se sig selv. Og Luna, hun tænkte, jeg kan se mig selv, men jeg kan også se igennem mig selv. Næsten som om, at jeg var gennemsigtig eller usynlig. Det er også sådan, de gør over i skolen. Kort tid inden at Luna havde stillet sig der ved vinduet, der havde hun siddet og lavet en ønskeliste sammen med mor. Og nu var mor i gang med at sende alle ønskerne videre på sms rundt til hele familien. Og derfor så opdagede mor ikke, at Luna, hun var ked af det. Men det var Luna var ked af det, fordi hendes allerstørste ønske, det stod slet ikke på den ønskeliste. Og det var altså ikke, fordi at mor ikke ville skrive Lunas største ønske på ønskesedlen. Men Lunas mor, hun kendte slet ikke Lunas største ønske. Og det var altså ikke, fordi at Luna havde glemt at sige, hvad hun ønskede sig mest. Det var fordi hun ikke rigtig turde. Eller hun vidste i hvert fald ikke rigtigt, hvordan hun skulle sige det. Og så var Luna bange for, at mor skulle blive ked af det. Ligesom Luna selv var. Så Luna blev bare stående ved vinduet. Så kiggede hun igennem sit eget
ønsker mig. Jeg ønsker, at alting bliver bedre over i skolen. Og Lunas ønske, det var så stærkt, at julemanden virkelig hørte hende. Og pludselig var det som om, at Luna hun kunne mærke sådan en varm pust i nakken. Næsten som om, at der var nogen, der holdt om hende. Og så lige med, så kunne hun høre en stemme inde i hovedet. Det var julemanden, der talte til hende. Luna kunne ikke forstå, hvordan det kunne gå til. Og hun var faktisk heller ikke helt sikker på, hvordan hun kunne vide, at det var julemanden. Men hun var slet ikke i tvivl. Det var julemanden, der talte til hende i hendes tanker. Lille Luna. Hvad er det, som er galt over i skolen? Og Luna, hun ved så lidt det. De andre, de er så dumme alle sammen. Men Luna, driller de dig? Men Luna, hun rystede lidt på hovedet. Nej, det er ikke så meget. Ikke mere. Før drillede de rigtig meget. Men så sagde far, at jeg bare skulle drille igen. Og så blev det bare endnu værre. En gang så låste de mig inde i et skab i et helt frikvarter. Så sagde mor, at jeg skal sige det til de voksne. Men så sagde de alle sammen, at jeg var et hattebarn. Og så drillede de bare endnu mere. Så nu siger både mor og far, at jeg skal gå væk fra dem, der driller. Gå væk, siger de. Og hold afstand. Så det gør jeg. Igen var det som om, at Luna kunne mærke det der pust i nakken. Det varme pust. Som om, at nogen holdt op hende. Og julemanden talte igen til hende i hendes tanker. Men Luna, virker det så? At holde afstand? Virker det? Og Luna, hun mængede lige så stille. Men Luna, hvad er det så, som er galt? Og Luna, hun så det. Der gider at lege med mig. De snakker aldrig til mig. Det er næsten som om, at jeg slet ikke er der, eller som om, jeg var usynlig, eller som om, jeg slet ikke findes. Det var næsten bedre dengang, de drillede mig. Så det du ønsker, Luna, det er en ven. Ikke sandt? Luna må nikkede lige så stille. Det er et godt ønske, Luna. Et rigtig godt ønske. Det er også meget, meget svært at opfylde. Selvom jeg nok skal hjælpe dig, så må du gøre det meste af arbejdet selv, hvis du skal finde en ven derovre i skolen. Tror du kan klare det? Luna kunne trække lidt på skuldrene. Måske, men jeg tror slet ikke på, at der er nogen derovre, der gider være ven med mig. Julemanden lå lige så stille i Lunas tanker. Men så bliver det svært, Luna. Så bliver det svært. Du er nødt til at tro på, at det kan lykkes. Du er nødt til at tro på, at muligheden er der. For så længe man tror på noget, så findes det. Så længe man tror på noget, så findes det. Tror du på, at jeg kan hjælpe dig? Luna nikkede meget energisk. Det troede hun helt sikkert på. Det er godt. Så skal det nok ske. Før eller sent.
skal du bare høre. Og så stod Luna og julemanden længe og talte sammen i Lunas tanker, mens hun kiggede igennem sit eget spejlbillede og op imod stjernen. Ja, faktisk så var den overbevist om at gå i seng 3 gange den aften, før det lykkedes. Og Luna, hun sagde nej tak til godnathistorien. Ja, fordi hun skulle lige snakke med julemanden. Det synes mor selvfølgelig var okay. Men hun synes også, det var lidt mærkeligt. Hun havde måske aldrig selv talt med julemanden i sine tanker. Men næste dag, der gik Luna i skole, fyldt med godt humør. Da hun kom over i skolen, så kiggede hun rundt på alle de andre børn. Og så hinanden, som hun kunne prøve at blive gode venner med. Men det var altså svært. De var alle sammen i gang med noget og legede med hinanden. Så det var faktisk først om tirsdagen, i det aller sidste frikvarter, at Luna hun fik øje på Mona. Mona gik ikke i samme klasse som Luna, fordi hun var lige over yngre. De havde faktisk aldrig sådan rigtig talt sammen. Men Luna havde bare altid syntes, at Mona så sød ud. Så om onsdagen, så holdt Luna godt øje med Mona i alle frikvartererne. Og så var det bare ligesom om, at Mona hele tiden legede med nogle andre. Men så pludselig, i det lange frikvarter, så fik Luna øje på, at Mona hun sad for sig selv på en bænk ude i skolegården. Og der sad hun sådan og legede med en lille bold. Og Luna, hun skyndte sig over og satte sig på den samme bænk. Og i lommen, der havde hun sådan en pose med hjemmebagte småkager, og den trak hun frem, og så rakte hun den over imod Mona. Vil du smage? Det ville Mona gerne. Jeg har selv bragt dem. Sammen med mor. Har I også lavet julekager? Men hjemme hos Mona, der havde de altså ikke lavet julekager. Ikke endnu. Men Mona meldte, at det skulle de nok snart. Og så skulle Luna lige til at spørge, om de ikke skulle prøve at bytte kage og smage hinandens. Men hun fik ikke spurgt. Fordi i det samme, så var der nogle af de andre børn, der kaldte på Mona og spurgte, om hun ikke ville være med i en fangelejr. Det ville Mona rigtig gerne. Luna, hun ville også gerne være med i den fangelejr. Men der var ikke nogen, der kaldte på hende. Og et par dage efter, så stod Luna igen alene på sit værelse. Og der var 2 lys tændt i adventskransen, da hun kiggede igennem sit eget spejlbillede og op på stjernen på himlen. Og så viskede hun, julemand, julemand, det virkede jo slet ikke. Og igen var det, som om hun mærkede det der varme pust i nakken. Som om, at nogen holdt op i. Og endnu en gang kunne hun høre julemanden i sine tanker. Men Luna, du må være tålmodig. Og sig mig engang, virkede det ikke bare en lille smule? Jeg mener, du fandt da en af dine småkager, ikke sandt? Og Luna, hun kom til at smile ved tanken om den dag, hun havde delt kager med Mona. Og så kom hun også i tanke om, at Mona bare var gået. Men julemanden, hun gik bare. Hun spurgte en gang, om jeg ville være med i lejen. Men Luna, du må være tålmodig. Husk på, det tager tid at blive rigtige venner. Nogle gange tager det oven i købet meget lang tid. Du må bare blive ved med at tro på, at muligheden den er der. Ja, så gik der faktisk en hel uge mere. Og der var 3 lys tændt i adventskransen, da Luna igen kiggede gennem sit eget spejlbillede og op imod stjernen på hende. Og den her gang, der var hun så ivrig, at hun helt glemte at viske. Men der var jeg bare direkte over til Mona, og spurgte, om vi skulle spille en hendes bold. Det ville hun gerne. Og så var der nogle af de andre, der kaldte på hende, og spurgte, om hun ville være med i fangelejren. Men ligesom den dag med kærerne. Mona, hun ville gerne lege fangelejren. Så rejste hun sig, og så skubbede hun til mig. Hun skubbede mig lige i brystet, og så sagde hun, du er den. Og så var jeg jo. Så var jeg med i langt, og jeg skulle fange de andre. Så vi legede i hele det frikvarter, og også i det næste. Nu leger vi sammen i alle frikvarter.
heldige ved at være rigtige venner nu, mig og Mona. Ej, hvor lyder det meget dejligt. Ej, det er jeg virkelig glad for, at du fortæller mig. At det var Lunas far, der stod lige bag hende. Han havde hørt det hele. Og Luna, hun nændede simpelthen ikke at fortælle ham, at det slet ikke var ham, hun havde sagt det til. At det var til julemanden. Det behøvede far jo ikke at vide. Så gik der en hel uge mere. Og igen stod Luna på sit værelse. Og hun kiggede igennem sit eget spejl og op imod stjernerne på himlen. Og så viskede hun. Tak for hjælpen. Så smilede hun til sit eget spejlbillede i vinduet. Hun så, hvordan hele hendes værelse bag hendes spejle. Hun kunne se kommoden med adventskrans. Der var 4 lystænder. Og hun kunne se en lille pige, der sad og kiggede ind i flammerne. Det var Mona. Så Luna, hun vendte sig op og smilede til Mona. Du, Mona, vi da lige ved at være rigtige venner, os to. Er vi ikke det? Og Mona, hun kiggede op på Luna. Så smilede hun. Så Luna blev helt rød i kinderne. Og Mona, hun nikkede. Jo, vi er da rigtige venner. Og Luna, hun kunne ligesom mærke sådan et varmt pust i nakken. Næsten som om, at der var nogen, der holdt om hende. Og snip, snap, snup. Så er den historie ud. Sådan fortalte julemanden til mig. Den anden søndag. Ja, det gør han ellers, han ikke kunne fortælle mig historien. Men det var den, han fortalte den anden søndag. Og ved du hvad, i morgen, så er det søndag igen. Og i morgen er det 3. søndag i advent. Og jeg glæder mig til, at julemanden fortæller mig en historie. Men nu er det altså tid til, at jeg skal have rundt og hente ønskelisten rundt omkring fra børn i hele Danmark. Så nu er der ikke flere historier fra i dag. Men måske så kan vi mødes en anden gang, når jeg har hørt flere historier på julemanden. Tak fordi I lyttede med. Tak for i dag. God jul.